Jo, hvad så, Maja? Velkommen til den her video. Jeg har lavet rigtig mange videoer omkring mobiler på det seneste, og det her det bliver selvfølgelig ingen undtagelse, men jeg har fået at vide mange gange, Jax, hvorfor skal du altid lave videoer med dyremobiler? Det er ikke noget, vi har råd til alle sammen. Alle de dyremobiler, det kan vi ikke. Og det er sådan lidt, det er rigtigt nok. Det kan man ikke, men det, jeg synes, der er fedt, det er ligesom at se, hvordan teknologien den ligesom er lige nu. Det er ikke, fordi jeg skal snyde folk for en video, hvor jeg viser en rigtig god mobil til ikke så mange penge. Så det her det bliver en video, til hvor jeg viser jer en mobil, som jeg synes, der er rigtig god til 2.000 kroner, og endda en smule bedre på visse punkter end en Samsung S9 Plus og en OnePlus 6. Jeg har taget dem her ud på en test sammen med den mobil, jeg skal til at vise jer nu, og der er faktisk nogle rimelig forbløffende resultater. Det, vi skal snakke om i dag, det er en Google Pixel. Som mange af jer ved, så har jeg en Google Pixel 2 XL godt nok, men det er den store model her. Atoren, den har jeg, og den er jeg super glad for, fordi den har god software, den får hurtige opdateringer, og den har pissegodt kamera. Og det her, det er jo så forgængeren til den, så vi skal tage kig på den og se, hvor god den faktisk er. Nu ved jeg godt, at titlen den siger 2.000 kroner, ikke også? Men jeg købte den her for 2.222, købte jeg den her mobil for, og den har 32 GB plads, og det er måske ikke så meget for nogen af jer, fordi hvis I godt kan lide at tage billeder og videoer, men så er der altså en løsning til det, og det forklarer jeg senere i videoen. Den her mobil, den er selvfølgelig 1,5 år gammel, så den har ikke lige de nyeste specs. Den har derimod et headphone jack, den har stereo speakers også, og så har den også en Snapdragon 821, så det svarer sikkert til en OnePlus 3T det her, så det vil sige, der var en OnePlus 5, og så var der en OnePlus 3T, eller der var en OnePlus 6, OnePlus 5 og så OnePlus 3T, så den er cirka 3 generationer gammel eller sådan noget, den her. Så det er ikke det nyeste af det nyeste, men den kan stadig godt holde op med mobiler i dag. Udover at den ligesom har stereo speaker, så den altså har et headphone jack i forhold til en lidt gammel mobil, det selvfølgelig har den det, de har ikke fået fjernet det endnu. Så har den altså også fast charging, hvilket vil sige, at du kan oplade den omkring fuldt op på cirka en time eller sådan noget cirka. Den har lidt mindre batteri end normale andre mobiler har, så derfor går den måske lidt hurtigere. Men den har i hvert fald fast charging, så ved I det. Hvad den så dog ikke har, det er, at den ikke har wireless charging, men det har den er heller ikke, og det har OnePlus 6 heller ikke. Så det er ikke noget, jeg ligesom savner. Det har Samsung her, men det er ikke fordi, det er så hurtigt igen, og det er altså ikke noget, man kommer til at savne. Når man allerede har fast charging, man bare oplever i løbet af natten, så er det altså ikke noget, man har behov for. Mobilen, den virker også helt fornuftigt med Snapchat og Instagram. Jeg har brugt den lidt på Snapchat, og også brugt den lidt på Instagram, og den tager sig helt fine billeder inde i selve appen og sådan noget der, og så tager den også fine videoer ind i Snapchat og sådan noget. Så hvis I godt vil bruge den til sådan noget, så kan den altså også det. I skal så ikke forvente det meste af det, men altså jeg kan sige så meget, at den tager lige så god som den her, måske bedre, og den tager altså også lige så god som den her, hvis ikke bedre. Den tager ikke lige så god som en Pixel 2, fordi den har altså den her Pixel Core, som der kan sidde og lave lidt lir med billederne, så derfor er den ikke lige så god som den, men 2200, der får der altså ikke meget bedre. Hvis vi tager sådan noget som Huawei P20 Lite eller sådan noget shit, den koster omkring det samme som den her. Den er langt fra lige så god, og når jeg snakker om noget, der er godt i den her, så er det kameraet, og det er det, vi skal til nu. En af de ting, der gør den her ufattelig god i forhold til prisen, det er kameraet. Det her kamera, det ser måske ikke lige ud af meget, hvis I kan se der. Det ser altså ikke ud af meget, det kamera der, men jeg kan sige, at der er smæk på det kamera her. Jeg var jo på en lille cykeltur i går, hvor jeg var ude og teste de her tre mobiler her. En Samsung S9 Plus, den har jeg fået tilsendt. Det er ikke en, jeg vil lave en video på, fordi det er jeg ikke rigtig behov for. Men jeg har fået den tilsendt, og den har jeg fået til låns for testen en gang, så, og det er jeg super glad for. Så den har jeg fået til låns, så jeg vil ud og teste mod kameraet den, versus den her, nummer 6, versus den her Google Pixel. Og jeg har fået nogle rimelig chokerende resultater, vil jeg selv sige. Det er ikke fordi, altså det kunne, nu kan jeg godt sige, at jeg er biased, ikke også, fordi jeg godt kan lide Google Pixel så meget, men det er altså ikke fordi, jeg er blevet betalt dem eller noget som helst. Det er bare fordi, jeg rigtig godt kan lide, hvordan de behandler deres billeder, og hvordan ligesom Google de gør tingene på. Kameraet den her er rigtig godt, og jeg kan lige vise jer lige her senere, hvor godt det er, fordi jeg tænker, at jeg vil slutte videoen af med det, fordi jeg vil godt lige nævne, hvad der er med den her mobil, fordi du får altså utrolig meget for 2.000 kroner, når du køber den her. Nu sagde jeg, at kun der var 32 GB RAM på den her, og det lyder måske lidt, men du får til gengæld alt det plads, du vil have i skyen på Google Fotos. Så det vil sige, at du tager et billede, du har lige været på ferie, når du tager et billede, du kommer hjem, og så kommer du på wifi, så automatisk så uploader den alle dine billeder til skyen, og det gør den gratis, og der er ikke nogen problem der, du har alt det plads, du egentlig gider. Så 32 GB, det er fint nok, hvis du bare skal have apps derpå. Du videoer bedre, de fylder ikke noget, fordi den uploader den til skyen, så du har dem digitalt, når du kommer på wifi. Det er pisse smart. Jeg bruger det også på min Pixel, og jeg har alle mine billeder ligesom lavet i skyen, og det får du altså gratis med den her. Det gør du ikke med nogen andre Android-telefoner. Jeg tror samtidig, de tilbyder 100 GB Dropbox-data, eller så er det OneDrive-data. Men her, der får du altså alt det, du skal bruge. Hvis du nu skifter mobil engang, så er de billeder, du har taget her på, de er stadig tilgængelige på skyen, og de fylder ikke 100 GB, eller hvor mange du nu har. Det vil sige, hvis du for eksempel køber en ny mobil, og du har de der 15 GB gratis, så kan du stadig bruge de 15 GB, selvom du har 100 GB bedre for den her. Det er også pissmart. Så en af de ting, som jeg er rigtig meget fan af, og det er bestemt derfor, jeg er Google, de er utrolig hurtige til at få updates. Den her, den har Android Oreo 8.1, og det der for eksempel, jeg ved, Samsung S8 har først lige fået det for en måned siden, OnePlus 5 har først fået det for 3 måneder siden eller sådan noget. Den her, den har altså haft det i omkring et års tid, et halvt års tid eller sådan noget. Den har i hvert fald haft det lang tid. Og Android P, som er det der kommer efter Android O, Android Oreo, det har den også allerede. Det har den her ikke, fordi jeg har ikke opdateret det nu. Men for eksempel den her, min Google Pixel her,
Min Google Pixel 2, den har allerede en Jodorio. I kan se, jeg har sådan en lille ting her på toppen, man kan swipe op for. Og så kan man ligesom se sin... Det er en anden måde at navigere på, men det er i hvert fald, jeg har Android P her på. Og man kan opdatere det til at få det her på os. Og det er også fordi, Google de giver updates til deres egen mobiler sygt hurtigt, og det er det, jeg er så fan af. Fordi de giver updates så hurtigt. Jeg tror, der var noget med, at Samsung de først opdaterede deres til Android Oreo omkring 100-150 dage efter Google de ligesom havde fået deres ud. Og det er altså rimelig lang tid. Så den får hurtigt opdatering, og det gør den måske kun i år nu, fordi den er jo en gammel mobil. Så jeg vil nok forvente omkring et års tid eller sådan noget, så vil den nok ikke få så hurtigt updates igen, eller så måske ikke få updates mere. Men i hvert fald lige nu får den hurtige updates, og det er voldt lækkert, at Google lige kan glemme den. Så er det, vi kommer til det her, som jeg rigtig gerne vil snakke om. For jeg var ude på cykeltur i går, og der fik jeg taget nogle billeder med min Google Pixel her, min OnePlus 6 og min Samsung S9 Plus. Og det er nogle rimelig chokerende resultater, jeg har fået. Jeg vil lige finde billederne her på en bærbar, en gang, så jeg lige kan sådan, lige kigge dem en gang. Okay, hvis der vi lige starter ud med billedet her fra Google Pixel af, så kan jeg se, at jeg vil sige, at farverne på det her billede de er meget gode. Sådan, himlen er ikke for overnaturlig blå. Græsset det er også en nogenlunde naturlig farve, samt at der også er meget dybde over i, over i buskene derovre ved træerne. Jeg synes, det er et rigtig godt billede det her. Jeg synes, den har gjort arbejdet rimelig godt i forhold til det mobil, der er et halvt år gammel. Så går vi videre til min OnePlus 6. Den får også fine farver med. Det ser lidt mere tegnefilmsagtigt ud, altså der er for stærke farver i, synes jeg. Men det ser også helt naturligt eller helt fint og naturligt ud. Der er måske lidt krydderkriller med detaljerne og sådan noget. Og jeg synes ikke, det er så detaljeret igen, men jeg synes, det er fint nok bedre. Så kommer vi til S9'eren. Den gør det rigtig pølse på det her billede, og jeg er enig med nogen af jer, fordi der er nok nogen, der tænker, at det her der er noget fejl med de kamera og sådan noget. Det er der altså ikke, fordi nogle af de andre billeder de er fint nok, men nu tog jeg bare et shot. Og det var det, så kørte jeg videre. Og jeg fandt ud af, da jeg kom hjem, at det så altså rimelig dårligt ud. Og det er jo noget, man kan risikere, hvis man er på ferie eller sådan noget. Man tager et billede, og så kan billedet måske risikere at være dårligt. Det kan man altså risikere med Samsung her, også med OnePlus for den sags skyld. Men Google Pixel, den formår altså at lave noget software ved siden af, som der gør, at billederne ser rigtig gode ud efter. Jeg vil sige, den her test her, hvor vi bare tager et billede af et vejskilt, der vil jeg så sige, at det er Pixel, den vinder. Og jeg synes helt klart, at Samsung taber den her, men det er også fordi, det kan være uheldigt forsøg fra Samsungs side af. Men jeg synes altså, at den her, den vinder helt klart. Og tager betragtning af, at den her mobil, den koster 7.000 for ny af, og den her, den koster 2.200. You know, så er det altså en rimelig stor forskel, man får altså på den her, som er billigere. Det næste billede, vi skal til, det var fra, hvor jeg var i den her tunnel her, hvor jeg var ude at tage et billede i lowlight, for jeg vil godt lige se, hvor gode billederne lige ser ud i lowlight. Og jeg vil faktisk sige, at jeg vil Google Pixel igen. Det er ikke fordi, jeg er biased eller noget, men den gør det altså pænest, fordi hvis man lige zoomer ind her i bunden, man kan se, at gruset, eller vejen i hvert fald, den har langt flere detaljer på Google Pixel, end den har på S9'erne og OnePlus'en. Jeg vil så sige, at, at OnePlus den gør det helt klart bedst, med at den ligesom får tunnelen med, samt den får det ned i enden med, fordi hvis I ser på Pixels billede, så er det ret overexposed, du kan ikke se, hvad der er nede for enden. Det kan du godt på Samsung, men det er ikke lige så godt som på OnePlus 6. Så jeg vil sige, at hvis man snakker om, hvor godt overexposing, eller hvor godt exposure det er, så altså hvor godt, hvor meget lysen ligesom tager ind og sådan af det, så vil jeg sige, at OnePlus'en gør det bedst. Det ser lidt mere naturligt ud, og det er ikke sådan, hvor du bare får meget lys ind i skærmen. Så det vil jeg sige, at OnePlus gør det bedst med at få justeret exposen rigtigt. Men den får også flere detaljer med i lowlight på Pixel, og det er altså fordi, den har det her, hvor den tager to billeder på en gang, og den så merger det sammen og laver det perfekte billede. Og du kan se her i bunden, altså der er de her detaljer her, der bare ser meget bedre ud på begge billeder, eller på alle billederne, så er det altså bedre på Pixel. Så jeg synes også, Pixel vinder den her test her, og vi fortsætter altså lidt sådan. Det næste billede, jeg har, det er med den her lygtepæl. Og som I kan se, jeg har skrevet lige sådan et manuskript her, fordi jeg har sådan kigget på billederne i går, og det er lidt svært at kigge på mad som her. Men i hvert fald, så var jeg ude at tage en billede af en lygtepæl. Jeg kiggede bare lige op, satte den op på lygtepælen, og så tog et billede. Og igen, jeg synes, Pixel gjorde det rigtig godt her, fordi I kan se her, billederne mod hinanden. Pixel, den formoder altså at lave en fed dybde, vil jeg sige, med farverne. Den er helt sort i bunden, og så bliver den altså lysere og lysere hen, når den går op og rammer lyset. Det synes jeg, det er utroligt fedt, og det giver en meget mere fed effekt. Jeg vil sige, det er lidt mere tomt og intetsigende på Samsung og OnePlus' billeder. Og det er lidt en skam, men det er desværre sådan, det ser ud. Og jeg vil så sige, at hvis man sådan skal snakke om detaljer, jeg synes, at Pixel igen, den gør det bedst her. Men detaljemæssigt, så tror jeg faktisk, at, at den, det er lidt mærkeligt med OnePlus 6 og Samsung her, fordi den gør det sådan lidt anderledes. Samsung, den har flere detaljer nede i bunden, som I kan se hernede ved bunden af lygtepælen. Men oppe i toppen, der hvor lyset rammer lygtepælen, der vil jeg sige, at OnePlus, den har mere, den har flere detaljer. Det er nok fordi, den har haft fokus et andet sted måske, det ved jeg ikke helt. Men igen, det er samme conditions, jeg har taget det i. Jeg har ikke været noget med nogen, det har bare været auto mode det hele. Så synes jeg altså, at igen, Pixel gør det bedst, fordi den laver det her med farverne her. Og så vil jeg også sige, at Samsung den giver en mærkelig gul farve i forhold til OnePlus 6'eren. Det er sådan lidt gulligt, og det forstår jeg ikke helt, hvorfor det er det. Men jeg synes i hvert fald, at billederne her de var fine alle sammen. Men jeg synes igen, Pixel gjorde det rigtig godt med, at den lavede farve, eller sort farven i bunden. Og så ligesom, at det ligesom blev lysere og lysere. Og det er fordi, den har den her store HDR, altså High Dynamic Range, som der gør, at den ligesom kan
Den har meget mere bredt, hvad kan man sige, sæt af sorte farver, så den ligesom har nemmere ved at, ligesom at kunne... Det er ikke fordi jeg er så meget kameranørder, I forstår nok heller ikke, men altså lad os sige på den måde, at Pixel den er bedre til at kunne håndtere de sorte farver, end de andre mobiler er. Og det er rent software, fordi Google de er nogle software-maskiner. Og så kommer vi til selfie-testen. Selfie-testen her, der kørte jeg forbi en vej, hvor der var, at jeg ligesom tænkte, at der var lige en god baggrund, der var nogle træer, der var noget himmel og det hele, så jeg tænkte lige at tage en selfie der. Men Pixel, den formår at gøre det rigtig godt, man kan se skyerne. De er tydelige, og det der, man kan også se, at mine pubes, altså man kan se mig i god kvalitet. Baggrunden, den er måske lidt halsløret og sådan noget, men den synes jeg også, den står rigtig fint. Jeg synes i hvert fald billedet, det bliver rigtig godt, og der er egentlig ikke så meget, jeg har at sige om det. Hvis vi så tager Samsung S9, man kan ikke helt se skyerne, de er nærmest forsvundet, fordi der er for meget lys. Igen, Samsung har det med overexposed ting, og det har den fået rigtig meget kritik for, at de overexposed tit tingene. Så jeg er ikke helt fan af, hvordan billedet ligesom bliver så lyst, og hvordan også min hud den sådan ser meget for lys ud. Det er jeg heller ikke helt fan af. Det er selvfølgelig en præference af, vil jeg sige for nogen, men det er ikke helt noget, som jeg godt kan lide. Jeg vil godt have, at det skal se lidt mere naturligt ud. Jeg vil også sige, at jeg har mindre detaljer i hovedet i forhold til min Pixel, men jeg vil sige, hvis vi skal sammenligne den med OnePlus, så vil jeg så sige, at OnePlus'eren, den klarer det altså lidt dårligt i forhold til baggrunden, for det ser lidt mere sløret ud, der er lidt mere depth of field, men jeg synes bare, det ser lidt dårligt ud, samt den også spejlvender billedet, så der synes jeg ikke helt, at den er lige så god som Samsung. Så jeg vil sige, at Samsung og Google, de vinder den her test med frontkameraet, men jeg vil stadig sige, at Google gør det helt klart bedre på de her to billeder, og det er altså lidt pinligt, at den koster 2.000 den der, og den nye Samsung der, den koster 7.000. Så det kan selvfølgelig gøres med den til 5.000, den lille Samsung, men igen, 2.000 og 7.000 kroner som bil, det er altså lidt... Og de reklamerer så meget med kameraet på den der, så det er det, jeg synes, der er lidt sølle. Og igen, Pixel, de vinder bestemt den her test, og det har de gjort hele vejen igennem, og man kan nok sidde og sige, at jeg er biased, men altså, I kan jo bedømme selv, hvad I synes, der er bedst. Jeg synes i hvert fald, Pixel gør det rigtig godt arbejde. Så har jeg også taget et billede af et par blomster. Jeg var forbi mine lokale Fakta, og der tog jeg lige et par billeder af nogle blomster, de havde til udstilling. Og igen, jeg synes... Pixel den gør det godt med farverne. Jeg har ikke så meget at sige der. Jeg har ikke så meget styr på blomsterbilleder. Så jeg synes, at Pixel den gør det rigtig godt med farverne. Men S9'eren, den synes jeg, det ser lidt for lyst ud. Det er lidt overexposed. Den gør det så, fint nok, ikke også? Men igen, det er lidt overexposed. Og hvis vi så tager OnePlus 6'eren, så synes jeg, at den har en bedre farvedybde end S9'eren. Fordi den kan få de sorte farver bedre med, og det ikke ser helt så lyst ud igen. Så der vil jeg faktisk sige, at det er en Pixel og OnePlus 6, der vinder den her. Men igen, jeg vil sige, at I foretrækker Pixel, fordi den gør det så godt med farverne. Men OnePlus 6 den kan også helt klart de her tæt close shots der. Så vil jeg sige, at den står lidt ulige mellem Pixel og OnePlus 6 her. Men overall, jeg har umiddelbart givet den her 5 ud af 5 på alle tests. Der er ikke nogen test, hvor den har tabt, at de her 5 billeder er taget. Og så kan man sidde og sige, at jeg ligesom er en Google Pixel fanboy. Men altså, som I kan se på de billeder her, nu har jeg vist jer dem. Jeg vil også lægge link til dem nedenunder, så I kan se. Jeg synes altså, at Pixelen gør det rigtig godt. Og vi snakker 2.000 kroners mobil, det her ikke også. Så kan man så sidde og sige, at den er gammel, har ikke lige sorte processorer, det ene eller det andet. Men du får altså ikke bedre mobil for 2.000 kroner. Skal du ud og investere i en Huawei P20 Lite, P10 Lite eller sådan noget, de koster omkring det samme som den her. Du får ikke meget bedre end Samsung A5 eller andet, hvad de der low-end mobiler, de har, hedder. De er heller ikke lige så gode. Du kan købe en gammel OnePlus 3T eller en gammel OnePlus 5 til måske samme pris. De er heller ikke lige så gode som den her. Jeg vil sige, at det her det er en sygt god value til pengene lige nu, fordi at det er ligesom deres flagship, som der var ude sidste år, men den er kommet så langt ned i pris, at jeg købte den her til 2200 på CD-on, og det har altså ikke været et dumt køb. Nu skal jeg så selvfølgelig selv bruge min store Pixel, men hvis det er, I er ude efter en mobil, som der kan tage rigtig gode billeder, den har rigtig lækker software experience, der er ikke for meget, det er stock Android, det er det, jeg kan lide. Man kan bare køre op her jo, og så har man det hele her, der er ikke for mange bloatware på, og det kører rigtig godt, og den har også meget fin skærm, den er 10 det hele. Jeg synes, det er en rigtig lækker mobil til pengene, og hvis det var, at jeg stod i en situation, hvor jeg ikke har specielt mange penge, jeg vil gerne have en mobil, der ligesom kunne alt det, jeg godt vil have, og jeg vil så godt have... Jeg vil gerne have rigtig meget for pengene, så havde jeg så valgt den her, fordi den er hammergod i forhold til, hvad du betaler for den. Og den har bedre kamera end 2018 mobiler, hvilket jeg synes, der er lidt skræmmende. Jeg synes i hvert fald, det ser bedre ud her på, I må så selvfølgelig selv bedømme. Men hvis man nu tager mange billeder til Instagram, man er fritidsfotograf eller det ene eller andet. Den er så god den her. Og i taget betragtning af, at jeg fandt den så på ProShop til 2500 nu, man kan nok finde den udlandet lidt billigere, så får du altså rigtig, rigtig meget for pengene. Og jeg synes, det er en vanvittig mobil i forhold til, hvad du betaler. Man kan nok, den er så selvfølgelig bedre, synes jeg. Men i forhold til hvad du betaler, så er den altså latterligt god. Og jeg håber, I nåede den her video. Hvis I godt kunne tænke jer flere sådan nogle videoer her, hvor der var, jeg viser jer nogle lidt billige alternativer, fordi jeg ved godt, at I er trætte af, at I ser på de helt dyre mobiler og hvad de kan og sådan noget. Så vil jeg godt vise jer nogle lidt fede alternativer, fordi at det her, det var altså, det gik, altså... Jeg er blevet overrasket over, at den er så god, fordi den har altså fået anmeldelse til at være det bedste kamera på hele markedet. Men hvis I ser på de billeder her, jeg kan ikke se, hvorfor den skulle have fået de bedste anmeldelser. Og jeg har taget dem helt fair op ad hinanden, samme light conditions, det hele. Der har ikke været nogen forskel. Jeg tog dem omkring klokken 21-22 i går aftes. Så de har altså fået sådan lidt halv low light, fin light conditions. Der skulle ikke være noget problem i hvert fald. Jeg synes, at Google
De gør et rigtig godt arbejde med softwaren, og hvis I er enige, så må I meget gerne smide et like og gerne skrive, hvad I synes. Hvilken mobil synes I gør det bedst? Jeg synes personligt, det er den her, det fik I nok også at høre. Men hvad for en mobil synes I gør det bedst? Og kunne I måske overveje at købe en Google Pixel, selvom den er et halvandet år gammel, men du får også noget for pengene. Så i hvert fald, jeg siger tak fordi I så med den video, og så ses vi bare i min næste. Jeg håber, I nåede den. Vi ses. Hej.